Så vi skal snakke om kurkulturen og problemet med kurkulturen. Og kurkulturen skal jeg måske lige kort forklare. Jeg vil ikke gå alt for meget... Jeg vil gå alt for meget ind i forhold til problemet med slankekurer og hvorfor de virker osv. Det kommer en anden dag. Nu skal vi bare snakke om kurkulturen, men jeg vil gerne have, at du først og fremmest forstår, at slankekur er et produkt af kurkulturen, og vores fokus på den her slankhed og tyndhed er et produkt af kurkulturen. Det er sådan, at kurkulturen er svær at definere, så selvom at man ved, den er der, så kan den faktisk være svær at spotte. Og selvom jeg for eksempel snakker meget med andre coaches, som egentlig er enige med mig i det her med, jamen, hårde slankekurer, de virker ikke. Det er ikke super godt at tabe sig sindssygt hurtigt. Det virker ikke at skære en masse fødevarer fra, det virker ikke at overtræne, alle de her ting. Selvom mange af de trænere, jeg snakker med, er helt enige i det, så har vi stadig sådan et mindset, der hedder, men selvom alt det er dårligt, så skal vi stadig finde en måde, hvorpå vi kan være slanke og tynde, fordi det er det, der er det bedste til sådan, det er det, man gerne vil opnå. Og det er simpelthen en gennemgående samfundstendens, som egentlig er baseret på sådan den ideelle krop, det ideelle menneske, som jo er hvad hedder det, slank først og fremmest, ikke? Hvid eller lys i huden, heteroseksuel, altså helt sådan, hvad er det egentlig, vi som samfund ser som sådan idealet? Og heldigvis er der en masse modbevægelser mod rigtig mange andre aspekter af det her. Vi har Black Lives Matter i forhold til hudfarver, vi har Pride i forhold til seksuel orientering. Og så har vi også den her Haze Movement, som jo er Health at Every Size, som er på vej ind og sådan bryde lidt med det her, jamen, kan man egentlig være både tyk og sund? Fordi det har vi egentlig sådan lidt, altså når man ser en tyk person på gaden, så er der mange, der egentlig ubevidst tænker, at den her vedkommende må være usund. Og det er simpelthen et produkt af kurkulturen, diet culture, som vi kalder det på engelsk. Og det er super vigtigt at lære, hvad det er. Kurkulturen bilder som sagt ind, at det at være slank betyder, at man er sund og et bedre menneske. Slankhed giver en højere status i samfundet og flere muligheder. Og noget af det, jeg oplever, det er, at klienter kommer til mig og vil gerne være slankere, netop for at opnå et bedre job eller få en kæreste. Alle de her ting, vi gerne vil opnå, dem tænker vi, dem kan vi bedre opnå, hvis vi er slankere. Det er simpelthen en konsekvens af kurkulturen i sig selv. Kurkulturen demoniserer bestemte kropsformer, fødevarer, befolkningsgrupper og opløfter andre, så vi får sådan en hierarki mellem, hvad der er rigtigt og forkert. Og som sagt, selvom det i de sidste mange år er blevet mere og mere almen kendt, at kurer ikke virker, og at det er bedre at ændre livsstil, jamen så bunder det hele det her med ønsket om en livsstilsændring, der også medfører et vægttab. Det bunder stadig i kravet for kurkulturen om at leve op til et bestemt ideal. For at du kan tage til kontrollen tilbage og finde ud af, hvad der bringer dig glæde, så er det så vigtigt, at du forstår den her indvirkning fra kurkulturen på dig selv og dine tanker om din krop. Jeg siger ikke, at du sådan nødvendigvis skal fuldstændig fornægte kurkulturens indflydelse og gå imod den. Og jeg siger heller ikke, at du sådan nødvendigvis skal elske din krop fuldstændig, som den er. Hej Lasse! At du nødvendigvis skal elske din krop fuldstændig, som den er. Det ikke er okay at gerne vil lave om på det. Det er bare vigtigt, når man vælger, at man gerne vil gå ind og for eksempel ændre sit udseende, at man så ved, hvorfor at man har det behov. Det synes jeg i hvert fald, for det giver dig en helt anden kontrol, og du kan meget bedre vælge til og fra i forhold til de valg, du tager for dig selv og din krop. Som I det ved, så er det nemlig sindssygt svært at gå imod samfundet. Jeg forventer heller ikke, at man fuldstændig kan lægge alt det her bag sig og bare uden videre gå ud i verden og fuldstændig fornægte alt, hvad kurkulturen siger, der er sådan det rigtige at gøre. Men jo mere oplyst vi kan være om det her fænomen, jamen jo mere kan vi ændre på sigt i hvert fald. Det er mit håb. Så hvis vi skal sådan gå lidt tilbage i kurkulturen, så startede de med den første sådan diæt, kostplan for slankekur, var William Bantings bog. Hvad hed den? Den hed A Letter on Corpulence, tror jeg den hed. Og den var skrevet i 1864, tror jeg det er.
Og det er simpelthen den første sådan slankekur, vi har skrevet ned, som handler om, hvordan det var forkert at være tyk, og hvordan det var bedre at være slankere, og bedre for ånden, og hvordan du var et bedre menneske, når du var slank. Og derfor er det sådan lidt gået slag i slag. Vi har haft så mange diæter op igennem tiden, og især i sådan 1900-tallet, der blev det sindssygt moderne at gå på alle de her forskellige typer slankekure. Før i tiden, det der er det sjove, ikke? Før i tiden var det jo egentlig også lidt før i tiden, var det et statussymbol at være større, fordi det viste, at man havde råd til at spise meget. Men her efter William Bantings bog, og sådan op igennem tiden, jamen, så er det blevet et statussymbol at udvise selvkontrol. Og selvkontrol blev så udvist gennem for eksempel slankekur. Og noget af det, jeg synes, der er sindssygt interessant, det er, at slankekur meget ofte sådan i samfundet også er rettet imod kvinder. Og på en eller anden måde, så kan det godt blive sådan lidt en... Det er i hvert fald en tanke, der bliver rejst i The Anti-Diet, som er en bog blandt andet om diætkulturen. Der rejser de den tanke, at de siger, jamen, er diætkulturen eller kurkulturen, diet culture, er det egentlig en måde, hvorpå man gerne vil holde bestemte befolkningsgrupper lidt nede og fokuseret på, hvordan de ser ud, i stedet for fokuseret på at udrette noget i samfundet. Og det synes jeg er sindssygt interessant. Og jeg tænker jo straks, det gør man jo som menneske, ikke? Jeg tænker på mig selv og tænker sådan, hvad kunne jeg egentlig have udrettet i mit liv, hvis ikke jeg havde været så sindssygt fokuseret på at passe ind i kurkulturens rammer. Og så tænker jeg også igen på mange af mine klienter og på, jamen altså, hvad man ikke gør med ja, altså slankekur for det første, bruger tid på motion, bruger tankevirksomhed på at tænke på, hvordan man ser ud, bruger penge på plastikoperationer, på skønhedsbehandlinger, på tøj, på designermærker, på alle de her ting, der skal gøre, at man har en højere status i samfundet. Alle de her ting, vi nu gør, det handler jo om kurkulturen, om at vise, at man hører til i et højere samfundslag. Det er så sindssygt interessant, og det er så sindssygt komplekst, og nu er det her jo bare en lille kort live, så jeg vil heller ikke gå sådan sindssygt meget længere ud af den her sti. Jeg synes bare, jeg ville komme på her til aften og fortælle jer om, at kurkulturen findes. Den er meget reel. Jeg snakker rigtig tit om den jo på min Instagram, sådan i mine posts generelt, fordi jeg synes, det er så skældsættende, har jeg lyst til at sige, så vigtigt i forhold til den måde, vi tænker på om kost og træning og slankekure og udseende og hvordan vi skal være, at vi kurkulturen får os til at stræbe efter det her ideal, som for rigtig mange kroppe egentlig slet ikke er opnåeligt, slet ikke er der, hvor vi naturligt er på vej hen. Altså, vi glemmer lidt, når vi hele tiden tænker på det her ideal, som vi ser som den perfekte krop, altså høj, hvid, lys, slank. Så glemmer vi lidt, at mennesker jo er lavet med så mange forskellige kroppe, og vi er ikke skabt til alle sammen at se ud på den samme måde, alle sammen skabt til at være tynde. Vi har forskellige højder og drøjder, og det er naturligt, det er ikke meningen, at vi alle sammen skal være super slanke, for eksempel. Og en af de ting, jeg har oplevet i hvert fald, er, at jeg personligt godt kan gå på diæt og godt kan tabe mig. Det har jeg bevist mange gange. Det har jeg også set med mange af mine klienter gøre. Men at man, så snart man stopper med den her form for diæt, jamen, så finder kroppen naturligt tilbage til det leje, hvor den har det bedst. Og det er tit den vægt, man sådan naturligt vil have, i hvert fald for de fleste, jeg har arbejdet med, og for mig selv, så den vægt, man naturligt vil have, når man går ud af puberteten og går ind i voksenkroppen, når man er igennem sin pubertet. Den vægt, man har haft der, hvis man på det tidspunkt i hvert fald ikke var påvirket af kurkulturen og slankekur og alt muligt på det tidspunkt, så er det ofte den vægt, din krop vil sådan prøve at komme tilbage til. Du kan så godt skubbe det selvfølgelig, hvis du bliver ved med at gå på slankekur. Det er jo så problemet med slankekur, at vi ved, at slankekur ikke virker. Vi ved, at op imod 90% af alle dem, der lykkes med at tabe sig på slankekur, tager på igen inden for 5 år. Og vi ved også, at mellem 1/3 og 2/3 af dem, der taber sig på slankekur, tager mere på, end de første omgang havde tabt. Det ved vi. Og det altså betyder, at vi også godt med hver slankekur faktisk kan rykke vores sådan set vægt og vores krops komfortable vægt en lille smule.
Men når det er sagt, så vil din krop have en eller anden form for set point, som den er rigtig komfortabel på, som vil være let for dig at holde. Og det er meget muligt, at det ikke passer ind i kurkulturens perfekte billede. Og man kan vælge at acceptere det, arbejde med kropsaccept, man kan vælge at arbejde imod det. Jeg siger ikke, at du ikke kan ændre noget, for det kan du helt sikkert. Hvis der er noget, du ikke kan acceptere ved din krop, så kan du godt ændre det, og det må du også gerne, og det er så fint, at det er ikke noget forkert ved. Men ved, at det er kurkulturen, der bærer dig om at ændre det, og ikke nødvendigvis dig selv. Og virkelig reflektere over, er det her et ønske inden i mig? Er det noget, der virkelig er vigtigt for mig? Nedsætter det her problem, jeg synes, jeg har med min krop, min livskvalitet? Hvis jeg nu lod være at fokusere på det, vil det problem så forsvinde? Eller er det et reelt problem, der forårsager en eller anden form for lavere livskvalitet for mig, også selvom at jeg kan separere mig selv fra kulturens pres og krav, og egentlig bare se mig selv, som jeg er fra min egen vinkel, og ikke igennem kulturens briller. Jeg håber, det ikke er mening, når jeg siger det sådan. Det er egentlig det, jeg ville fortælle jer om i dag. Det var lige en lille quick intro til kulturen. Der er så meget. Det er også derfor, jeg sådan svømmer lidt let hen over det hele. Jeg kan ikke gå i dybden med særlig meget her, fordi det er så, så bredt, så filosofisk og så sindssygt. Altså, det er virkelig ekstremt. Jeg kan virkelig anbefale The Anti-Diet. Jeg kan anbefale, den er skrevet af, hvad hedder hun, Christy Harrison. Og så er der også Health at Every Size, og så er der også bogen Intuitive Eating. De her tre bøger er tre af mine yndlingsbøger, der alle sammen går i meget mere dybden med kurkultur, end jeg gør på den her 12,5 minutters live. Helt sikkert, hvis du synes, det er spændende, hvis du kan tænke, at okay, er der måske et pres udefra, der egentlig er det, der er årsagen til alle de her behov, jeg har for at ændre min krop, og den her utilfredshed, jeg har med min krop, så synes jeg helt sikkert, du skal tjekke nogle af de her tre bøger ud og undersøge kurkulturen meget mere i dybden, for der kommer nogle vilde der går nogle vilde lys op nogle gange, når man går i dybden med de her ting, som man ikke sådan tænker over til hverdag, og ikke sådan tænker over, når man bare selv sidder og synes, at man er lidt forkert.